Det er det her. Jo, Danmark. Den her er god til alle jævne mennesker. Hvis ikke tror, jeg bliver galt. Det er Dansk Folkeparti, det er det, vi kan lide. Vi hedder Hanna og Anna og Signe Pil. Og nu skal I høre, for vi har noget at sige. Yeah! Vi ved, I tænker, at politik er kedeligt. Nu er vi hørt, for vi er i gang med noget svedigt. Før i dag, der kom med forkert, men nu var det lige fejl og sådan, ja, det bedre. Det hele omkring paragraf 266. Nu skal vi bare blive det her og se. Paragrafen lyder på, at man ikke må være racist. Det synes vi da er rimelig trist. Hvad med vores lov om ytringsfrihed? Skal det nu gå hen og blive et svagt led? Stem på os, du ved DF her, for vi vil fjerne 266 der. Hør den bare lige efter i dag, for her kommer nemlig vores lovforslag. Så giv dig for Hanna-Pil. Du giver mig ikke hovedpine, sniffer ikke kokain. Og heller ikke Kasper, det går vi igen for. Disse regler skal erstatte paragrafen, men samtidig sørge for, at folk får straf. Hvis du vil have et bedre Danmark, skal du stemme os. Slå nyt. Vi sørger for, at Danmark det forbliver dansk, og ikke noget andet udenlandsk. Så hvis de kommer til vores land, så skal de acceptere vores kultur. Og hvis de ikke gør det, så bliver vi rigtig sure. Vi håber på dig og de stemmer på valg. Sådan kan vi skabe et meget bedre land. Yeah, det var det!